Undskyld. Må jeg spørge mig? Ja. Har I dem her i størrelse 38? Det tror jeg ikke. Kunne det være, at du kunne kigge på lageret? Jeg har været ude og kigge på lageret, men det var for en måned siden. Der havde vi dem ikke. Kunne det være, at det var kommet nu? Det tror jeg ikke. Desværre. Okay, så skal jeg gøre det her. Hej med dig. Hej! Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg kigger efter et par løbesko. I stedet for løbesko? Ja. Der har vi to forskellige. Der har vi den her med New Balance. Ja. Eller så har vi den her med Nike. Ej, de der Nike, de er altså super fede. Der er også rigtig god støtte i om bagved, så man ikke får nogle knæskader eller sådan noget. Ej, hvor fedt. Har du dem i størrelse 38? Nu skal jeg lige gå ud og kigge. Vi havde desværre ikke en størrelse 38, men det er noget, jeg kan bestille hjem, hvis det er. Det må du meget gerne. Hvornår kommer den til? Så kan jeg nok få den på mandag, hvis du kigger herinde der. Ej, det kunne være super fedt. Tak skal du have. Det er sådan nogle bestiller jeg til dig. Ja.